ikke. Fordi at der må ikke nogen, der må komme ind. Men sig mig, putter I alle møblerne tilbage i huset bagefter? Nej, det gør vi ikke. Hvorfor? Vi skal ikke komme ud herfra. Vi kan bo herinde, når vi skal være unativ. Så hjælper jeg dig. Skal jeg hjælpe? Nej, vi hjælper dig, når vi bliver unativ. Så hjælper vi dig. Nå, er det de der detektiver igen? Ja, det er dem, der vi leger det her. Ja, okay. Og så har vi et ungdiv. Jeg tager mit ungdiv tøj af. Okay. Lige nu. Okay, skat. Hej.